Carsten. Hej, Poul. Du bliver ved med at løbe, hva'? Ja. Du glemte altså lige din pose nede i stranden, hva'? Ja. To stykker bare, ja. Skal vi drikke den nu, eller hvad? Ja, skal vi. Og så skide langt med det. Og forresten glædelig jul for helvede. Ja, tak. I lige måde. Ej, det er altså mig, ja. Skål. Skål. Den er god. Ja, den er fandme.